LifeGuard er et system, der bekæmper lus uden brug af gift og pesticider. Den anden del af vores system består i at fjerne lus, nymfer og luseæg. Vi bruger LifeGuard luseæg fjerner shampoo og det tilhørende kæmningssæt. Modsat de fleste andre luseshampooer er LifeGuard luseæg fjerner shampoo helt fri for pesticider og skadelige kemikalier. Vores specielle shampoo løsner æg og lus fra håret og fjerner det tredobbelte antal af æg ved den efterfølgende kæmning. Ryst flasken grundigt før brug. Gnid shampooen ind i håret til det skummer. Vent 5-10 minutter før håret skylles. Sammenfiltret hår bør redes på almindelig vis før brug af tættekammene. Kæmmes langt hår, så opdel håret i mindre sektioner ved hjælp af hårnåle. Kæm en sektion ad gangen, helt inde fra hårbunden og ud til spidserne. Skyl eller vask tættekammen efter behov eller efter hver sektion er kæmmet. Kæm resten af håret en tot ad gangen. Husk at rengøre tættekammen mellem hver sektion. Vores gule kam er designet med en anelse større mellemrum mellem tænderne. Kammen kan bruges i tykt hår eller for at fjerne lus før fjernelsen af nymfer og luseæg. Efter fjernelsen af nymfer og luseæg med shampooen og tættekammene anbefaler vi at gå videre til trin 3. Brug af forebyggelsessprayen vil forhindre nye luseangreb.